er kommet. Spiser også lave. Det var med rå. Så var han jo så syg, så det var bare tilbage til. Det kunne jeg da godt tænke mig, at jeg ikke kan noget. Vi er udtaget sig for det. Det er der ikke råd til. Jeg har ikke de der orange, jeg har ikke de der billige billetter. Nej, du gør ej. Så giv det 2 blå. Så får du den. Jeg har gået ud og drikke med Cindy. Ja. Nu skal Nej, det er nok fordi Cindy ikke har købt billetter. Foderbilletter som dig. det er det da. Jeg skulle da foderbilletter. Og til drikketroet også. Jo. Ja, det er det så også. Ja, rigtig godt.